skal fortælle jer omkring, hvad Promostro-system er, og nu I skal til at bruge det i afdelingen. Premostro er latin og betyder forudse. Det vil sige, vi forudser, hvor mange patienter I skal forvente, der kommer time for time de næste 24 timer frem i tiden. Det er et produkt, vi kalder pre-site, men det er det, I får hos jer. Vi har også pre-plan, som kigger måneder frem i tiden, og pre-birth, som kigger på fødsler. Men hos jer er det time for time, 24 timer frem i tiden. Det bruges i Odense, der har det været i drift i 3,5 år eller sådan noget. Det har været i drift i Hillerød igennem længere tid på akutmodtagelsen, og nu skal I så også have det. Vi er også ved at installere det på en børnemodtagelse i Region Syddanmark, så det efterhånden vil være brugt en del steder. Det virker ved at trække på en hel række forskellige datakilder. Det kigger på tidligere ankomster, det kigger på vejrudsigten, det kigger på epidemiologiske data, såsom infektioner, altså covid, influenza og RS-virus. Det kigger på events, der kan påvirke det. Det kunne være store fester, eller festivaler, byfester, sportsbegivenheder. Det kigger på mærkedage, såsom J-dage, eller P-dage, eller lønningsdage. Det kigger på kalenderoplysninger, det vil sige oplysninger omkring, hvilken dag er det weekend, er det ferie. Det kigger på organisatoriske ændringer, det vil sige, hvis man nu indfører fremskudt visitation, hvor man pludselig holder patienterne hjemme frem for at få dem på sygehuset, eller flytter rundt på patientstrømmene, tilføjer kommuner til optageområdet eller sådan noget. Og så kigger det selvfølgelig også på, hvor mange kommer der aktuelt, altså op til nu, for ligesom at få en fornemmelse af, hvordan situationen i øvrigt er. Alt det her bliver puttet ind i en stor computer og beregnet. Det er det, man kalder machine learning. Det er også en form for kunstig intelligens, rent definitorisk. Og ud fra det, så får man så en forudsigelse af, hvad er sandsynligheden for, at der kommer et specifikt antal patienter, time for time, op til 24 timer frem i tiden. Man kan selvfølgelig godt indvende, at det ved vi godt allerede. Vi er godt klar over, om det er en travl dag, eller en stille dag, eller hvordan det plejer at være. Og når situationen er sådan her, så sker der det her. Og det er fuldstændig rigtigt, at man kan sagtens have god erfaring. Vi har prøvet at teste, for ligesom at se, om vores system kan noget, som personalet ikke kan. Og det vi gjorde, det var, at vi tog en akutmodtagelse, hvor det kører, og så slukkede vi for systemet en måned, og så ringede vi hver morgen kl. 8 og kl. 16, ringede vi til det, vi kalder Flowmaster der, og Flow-sygeplejersken, det vil sige de to erfarne personale, der ligesom driver afdelingen i hverdagen, og sagde, hvor mange patienter skal vi regne med, der kommer time for time de næste 8 timer. Og så holdt vi øje med, hvad der rent faktisk kom. Og de ramte rigtigt plus minus 1 patient i timen i 58% af tiden. Så kan man sige, jamen kan en sprogmodel ikke bare gøre det? Altså en af systemer ligesom ChatGPT eller Gemini eller Claude. Og det har vi også prøvet, og der lad os bare sige, at den er væsentligt dårligere. Det er under 50% den rammer rigtigt. Vores system, det rammer rigtigt i 95% af tiden. Det vil sige, at det har en langt højere træfsikkerhed. Og på den figur, I kan se her, jamen det er data fra et system, hvor det kører, hvor I kan se præcisionen. Forecast er den orange streg, og det reelle antal, der kommer, er den grønne streg. Og som I kan se, langt de fleste data rammer den nogenlunde præcist. Og i denne her periode lå den på lige omkring 93% af tiden, den rammer rigtigt. Det I dog skal være opmærksom på, det er, at systemet tager tid at lære, og nogle gange tager det lidt tid at ligesom sætte sig ind i, hvordan det fungerer. Så I skal regne med, at det ikke bare lige at sætte jer ned og kigge på skærmen, og så forstår I det. Det kræver noget tilvænning, hvor I kigger på skærmen, fornemmer dagen, og ligesom bliver klogere på, hvordan det hele er op og ned. For at det kan fungere rigtig godt, så skal vi bruge nogle oplysninger, og vi finder langt de fleste af dem. Altså vi har styr på store begivenheder, såsom Northside eller Roskilde Festival, Smukfest, OL, EM, VM af diverse sportsgrene, hvor danskerne kigger med. Vi har lagt tv-begivenheder ind, hvis der er sådan nogle. Vi har styr på ferie, helligdage og mærkedage og sådan noget. Men der er nogle lokale events, vi ikke kan vide noget om. Altså byfester, som betyder noget for jeres sportsbegivenheder, som vi ikke nødvendigvis har fanget. Det er meget afhængigt af, at I fortæller os, så vi kan lægge det ind i systemet, så det kan blive så præcis som muligt. Samtidig så har vi brug for at vide, hvis der sker nogle organisatoriske ændringer hos jer. Hvis I laver om i visitationen, hvis I ændrer i optageområdet, hvis I flytter opgaver internt i afdelingen, sådan nogle ting. Det har vi meget brug for, at I fortæller os, for at vi kan gøre systemet så præcis som muligt. Sådan her ser graferne ud, og det kan godt virke en lille smule uoverskueligt. Når I kigger på det, så vil I op af y-aksen se antallet af patienter. Her er den grænset til 10. Den vil typisk være en 20-25 stykker på skærmene. Og hen ad x-aksen vil I se tidspunktet de næste 24 timer. Der er en masse blå kasser, og det er fordi systemet regner ud, hvad er sandsynligheden for, at der kommer lige præcis det her antal patienter i den givne time. Det vil sige, at hvad er sandsynligheden for, at der mellem 8 og 9 kommer mellem 0 og 1 patient, 1 og 2, 3 og 4, 4 og 5 osv. deroppe af. Og jo mere sandsynligt det er, jo mere blå bliver kassen.
Så det er simpelthen et system, der forudser time for time præcis, hvor mange patienter skal I forvente, der kommer. Så kan man også lave gennemsnit af alle de her forecast, og det er det, I kan se på en orange streg. Det er sådan at sige, det er nok et meget godt bud på cirka, hvad kommer der ind af afdelingen, hvis man ikke vil kigge på de blå kasser. Nogle kan bedre lide den orange streg, nogle kan bedre lide at kigge efter den mest blå kasse. Og hvis I holder musen over kasserne, så kan I faktisk se, hvad er lige præcis sandsynligheden for, at den kasse bliver opfyldt i den time. Begge dele, altså både den mest blå kasse og den orange streg, er ret præcise. De ligger begge to omkring de 95% af tiden i præcision, så I kan sådan set bruge det, der passer jer bedst. Men det er sådan, det ser ud, når det kommer til at køre, og i næste video kommer jeg så til at fortælle, hvordan I læser graferne lidt mere præcist. Hvis I har nogle spørgsmål eller nogle kommentarer, er I selvfølgelig velkommen til at kontakte os, enten via kontakten i kontakt@premostro.com, eller via det kommentarfelt, der er nederst på skærmen til højre, hvor I også er velkommen til at skrive. Vi skal nok følge op, hvis der er nogle spørgsmål. Tak skal I have.